Hej Rosa. Hej. Vi skal bage. Er det i dag? Ja. Ah, okay. Ja, vi skal bage min absolut yndlings julekage, som er honningkager. Nu har du selv sagt, du har ikke bagt den honningkage før. Jeg har aldrig prøvet at bage honningkager. Nej, det har jeg heller ikke. Men jeg tror stadig, du har en lille fordel i, at du har bagt så meget før. Bare for at gøre det helt lidt mere fair, så må du altså kun have en om. Hvad for en vil du gerne have? Hvad er det for en regel? Jeg er så meget højre hånd. Jeg kan ikke noget med den her. Nej. Godt så. Altså, det er godt nok et handicap her. Det kan jeg godt se. Synes du ikke, det ser lidt stramt ud her? Det ser lidt stramt ud. 3, 2, 1. Gå i gang. Nu sover den snart. Ej, mener du det? Nej. Ja. Men er det ikke, som om den bliver lidt tyk? Hvad med en sakse? Det er også noget, du kan have på et sted. Jeg siger bare ikke, hvor den er. Synes du ikke, den her kanel lugter lidt spøjst? Den lugter ikke så kanelagtig. Altså, prøv lige at dufte min. Din dufter meget mere kanel. Den her dufter sådan lidt... Jeg lugter... Den her den dufter af sejr. Nå, det er det, jeg kan lugte. Det er min taberkanel. Det er din taberkanel, du tager med. Det var dumt gjort. Ej, var det bare dejligt at have to hænder. Du mobber. Man må ikke mobbe. Nu kan jeg stå her i 100 år. Er det sådan, jeg kan få en hånd? Se, nu skal jeg til at slå æg ud med en hånd. Jeg har set nogle kokke, de gør sådan her. De bruger nemlig kun én hånd. Men også når de skal separere ægget. Ja, det har du da en anden hånd til. Ej, det... Prøv at se her. Så du det? Ja, men det... Og så bruger du blommen. Hov. Det. Dit ser meget mere rigtigt ud end mit. Jeg er nødt til at sige det. Nej, det tror jeg ikke. Prøv, synes du ikke, den her dufter både af honningkage og lidt af fisk? Jo. Det er sjovt. Altså, jeg troede, den skulle rulles ud. Det tror jeg også, den skal på et eller andet tidspunkt. Nå. For min er meget tynd. Altså, jeg er færdig. Ja, det kan jeg godt regne ud. Jeg skal lige være færdig med det her. Ja. Nu skal de bare stå på køl i 2 timers tid. Og imens vi venter, så må du gerne tage den her af. Du har noget. Er det et hår? Nej. Du har så meget vildt. Gjorde du det med vilje? Nej, jeg troede ikke, jeg havde med på den. Rosa, hvad er din yndlingsjulekage? Min yndlingsjulekage, det er vaniljekranse. Jeg elsker dem. Okay, fint. Jamen. Og jeg bag et hav af dem. Det kan jeg godt forstå, at du gør. Hvis det er sådan, at du sidder derude og tænker, jeg har også en yndlingsjulekage, så del den lige med os nede i kommentarfeltet. Det vil jeg elske at høre om. Vi skal pynte mit juletræ. Og jeg ved ikke, om du kan se det, men der er allerede nogle kugler på, som, som en af vores andre gæster har lavet. Og jeg vil rigtig gerne have, at du også sætter dit præg på mit juletræ. Det vil jeg gerne. Jeg har taget lidt kreating med, så du kan designe din egen lille julekugle. Så du kan egentlig bare have fri leg. Ej, se nu der. Hvad skete der? Hat-da-da. Er din færdig nu? Ja. Det tænker jeg altså som en er. Jamen nu skal det jo egentlig bare på træet. Jeg tror, de vil gøre sig godt ind på det der lyserøde træ. Ja, det tror jeg også. Ja. Det tror jeg også. Nu er den gæde barberet. Det er sgu da flot, Rosa. Ej, hvor er de flotte. Ja, ja. Det her er jo egentlig en smagsprøve, når vi aldrig har lavet det før nogen af os. Så lad os da håbe, de smager godt, dem jeg laver. Ja, det er også det, jeg tænker. Det er nok sådan, det er. Og så min smager knap så godt, og så er det godt, der kun er 6 af dem. Jeg føler, der er sådan lidt udsving i, sådan, hvor selvsikker du føler dig med dine... Ja, det svinger rigtig meget lige nu. Hvis du godt gad at se, hvordan det her kaos med Rosas kage, hvordan det egentlig bliver, så kan du hoppe ind på DTV, og så kan du se, hvordan det også kommer til at gå med den her håbløse hånd.